A brand new fitness trend has hit the streets of Copenhagen. Reverse running. Difficult at first, but once mastered, the results are nothing but spectacular. Det er jo sådan, at når du løber baglæns, får du aktiveret meget mere bagsæde, når du løber, og det er sygt hårdt. Jeg har aldrig haft pulsen så højt, at jeg tror, den ligger lige nærheden af max nu. Almindelig løb, der løber jo gerne 10 km, 5-10 km. Jeg kan løjes med 2 km om dagen. Max. Bum. Kun reverse running. Jeg har ikke været andet. Jeg har ikke rørt ved kosten eller noget som helst. Pizza og drukket vi weekenden, altså. De der 10 minutter, kvarter, 3 gange om ugen, det er så effektivt, så effektivt. CrossFit. Det er ingenting. Ingenting på reverse running, altså. Reverse running is considered a major breakthrough in exercise science. By confusing the major muscle groups of the body, reverse running can burn up to 37% more fat than regular running. Baglæns-løb, det er bare det fedeste. Første gang falder man, men efter det, så er det fedeste. Jeg tager bare 10 kilo fedt på maven. Kun forbrænd, siger jeg dig.